Ja. Hej Bruno. Hej Bamse. Ved du hvad? 10 i tredje plus 10 i anden. Ved du hvad det er? Nej, Så er du dum. du er dum. Nej, du er dum. Du er dum. Nå, men så tager du altså 10 gange med... Så tager du 10 gange 10 gange 10. Hvad giver det? Det ved jeg ikke. Nå, det giver 1000. Så ved du det. Så tager du 10 gange 10. Hvad giver det? Det giver 50. Nej, det gør det ikke, Bruno. Du er så dum. Du er ikke særlig klog. Nå. Det giver 100. Okay. Og hvad giver så 1000 plus 100? Det ved jeg ikke. Prøv at gætte. Prøv. Det giver 1099. Nej, du er tæt på. 1000. Og 100. Men det var en svær en. Nej, det var det ikke. Nej, det var det ikke. Og det er lavet af Dennis. Og Jonas. Og Dennis er Bamse. Og Jonas han er Bruno.